Jeg står her foran iværksætterhuset Soho, som ligger nede ved caféen Noho. Og der vil jeg gå ind og spørge, om iværksætterne der har nogle spørgsmål omkring iværksætteri til vores politikere inde på Christiansborg. Hej. Må jeg forstyrre dig? Det kunne være noget omkring tilgang til funding, og det kunne være noget omkring tilgang til veluddannede IT-kandidater. Så kunne man måske ønske, at flere politikere havde forståelse frem for at skabe værdi, frem for bare at bruge værdi. Mit navn er Christoffer, og jeg kommer fra Startup Borgen. Og vi er i dag taget ind på Christiansborg for at interviewe Rasmus Nordqvist fra Alternativet. Og Rasmus, jeg ved ikke, vil du præsentere dig selv? Jamen, jeg er uddannet designer og nu politiker. Jeg var med til at skabe Alternativet for snart 2 år siden, og har siden sidste efterår fungeret som iværksætterordfører. Og det er heldigvis noget, jeg skal blive ved med at arbejde med, efter vi er kommet ind. Ja, og vi har jo lavet et lidt nyt koncept. Vi har været rundt til forskellige iværksætterhus og bedt dem om at skrive nogle spørgsmål, som vi har lagt hernede i hatten. Og så har vi tænkt os at tage 2 minutter, hvor du selv trækker spørgsmålene op, og så kan du vælge at svare på spørgsmålene, som du selv vil, og bruge hvor lang tid du nu har lyst til det. Men jeg tror bare, vi sætter de 2 minutter i gang nu. Ja. Godt. Yep. Ja. En grøn. En grøn, ja. Har du nogensinde skabt en virksomhed eller haft et arbejde i den private sektor? Ja og ja. Jeg har selv haft virksomhed, som jeg startede i Paris faktisk, og så flyttede tilbage til Danmark med, og så har jeg også arbejdet inden for modeindustrien her i Danmark. Ja. Ja. Kan vi nå en mere? Ja, ja. Det er blå her. Skal kapitalindkomstskatten op eller ned? Helt overordnet så arbejder vi ud fra devisen, at skat skal hjælpe til en bæredygtig omstilling. Og det vil sige, at vi vil gerne sænke skat på arbejde, men hæve skatten på formue, hæve skatten på ressourcer. Det er den måde, vi ønsker, skat skal fungere på. At penge, der ikke nødvendigvis er ud af arbejde, skal selvfølgelig beskattes, men hvis man bruger pengene i virksomheden og investerer osv., jamen så skal det selvfølgelig have lov til at blive i virksomhederne, så vi kan få så mange gode og bæredygtige virksomheder som muligt i Danmark. Ja, og nu det her med bæredygtige virksomheder, som I jo har meget, meget fokus på. Skal det være nemmere at starte en bæredygtig virksomhed op i forhold til andre virksomheder, eller hvordan? Jamen altså helt grundlæggende, så ønsker vi at gøre det lettere og gøre det godt. Ja. Og godt for os, det er, når man har 3 bundlinjer. Man har selvfølgelig en økonomisk bundlinje, som man jo har, når man er en virksomhed, men man har også en positiv social og miljømæssig bundlinje. Og det skal gøres lettere, det skal også gøres billigere. Ja. Vi er blandt andet i gang med at arbejde på, når man kan skabe nogle incitamentstrukturer i forhold til selskabsskat, så bæredygtige virksomheder, der arbejder med løsninger inden for det, vi gerne vil se mere i netop den her omstilling til et bæredygtigt samfund, kan få det billigere og lettere, og andre selvfølgelig kan betale dyrere. Okay, godt. Jeg tror, tiden er ved at være gået, men lige her til sidst, der vil jeg spørge dig, om du vil skrive et spørgsmål selv og lægge ned i hatten, som vi kan tage med videre til de andre politikere. Så tager vi en orange, dem er der ikke så mange af dernede. Nej. Det glæder mig til at høre svaret på. Ja, og det gør jeg også. Godt. Hvad vi skal? Ja, ikke ned. Og så vil jeg sige mange tak. Tak fordi du kom. Tak fordi du kom. Godt.